Så er vi nået til fredstiden fra 1923 til 1940. Her ser vi så skibet sandsynligvis på vej på en prøvetur i 1923, hvor Holmen ligger inde til venstre. Det her det er så ikke i Københavns Havn, men et andet sted, men også tidligt på i skibets liv. Der har vi nogle af gasterne, der har sat sig op kanonen. Det er yndet at sætte sig enten overskrevs på sådan en kanon, eller her er der seks mand, der har legnet sig op, så har man lidt at sende hjem til lillemor eller far og mor derhjemme, hvor end man nu bor. Folk var indkaldt fra hele landet til flåden. Så i 1923, der skulle den så ud på den første lange tur, hvor man skulle en tur til Sydamerika, det må man sige, det er bare sådan en ret lang tur på sådan et skib her. Men Danmark og flåden havde været vant til at fare vidt omkring, helt fra Asien og så til Sydafrika, Middelhavet og andre havde vores skibe i århundreder opereret. Så det var ikke ualmindeligt, vi havde også vores kolonier indtil 1917 over i Vestindien. Så flåden var vant til at operere endnu meget langt fra hjemme ind imellem. Men nu skulle man en tur over til Sydamerika og gøre opmærksom på, at der var noget, der hed Danmark, som lå højt mod nord, og som ikke var noget stort land, men som havde en lang og stolt tradition omkring flåden. Og her er man så nået til Brasilien, og der kan man se et landgangskompagni her i det hvide, fine hvide tøj, som man brugte, når man sejlede i under varme himmelstrøg. Så har de Dannebrog med, og det ser godt ud. 1923. Så i 1930, faktisk også i 28, tror jeg, men her er et billede fra 1930, der brugte man Niels Juel som et kongeskib. Man havde en juledamper, kongeskibet Dannebrog, som var bygget i 1879. Men den var ved at synge på sidste vers her omkring 1930, og man var ved at projektere et nyt kongeskib, som også kom til at hedde Dannebrog, men det var ikke en juledamper, det var et motorskib, og det er det skib, de fleste danskere i dag kender ret godt, nemlig kongeskibet Dannebrog. Det er helt fra 1932. Men i 1930, der ville kongen gerne en tur til Færøerne og Island, og Island var jo en del af Danmark på det her tidspunkt. Så når man skulle så langt væk, så brugte man søværnets største skib, og det var Niels Juel jo fint til, fordi der var forholdsvis god plads ombord i den i forhold til alle andre af flådens skibe, hvor der i de fleste var meget, meget lille plads, fordi det var hovedsageligt torpedobåde, inspektionsskibe og nogle få krydsere. Men her skulle man til Island og Grønland. Så for at skabe lidt ekstra plads, så kan I se oppe midt på skibet, lige akten for skorstenen, der er sådan et firkantet hus. Jeg ved måske ikke, om det er det mest arkitektoniske, men det er en rygesalon, som man har konstrueret ude på Orlogsværftet. Og den kunne tages i land, når ikke kongen var ude og sejle med Niels Juel som kongeskib. Så kunne man så rygesalonen i land, og så var det et fuldt krigsskib igen. Hvis man så senere skulle et andet sted ind, så kunne man sætte rygesalonen ombord igen. Og den havde tidligere været benyttet ombord på krydseren Valkyrien. Og det var rart for de kongelige, at de kunne sidde i rygesalon der og få lidt privatliv, kan man sige. Og det var også rart for skibets officerer, fordi lige meget hvor stort et skib er, hvis du har kongen eller dronningen med, eller dem begge to, og det kongelige følge, så ombord i et krigsskib, så er det en belastning for pladsen. Og de kongelige vil normalt få de bedste logager, det vil sige chefen må afgive sit logag og rykke et hak ned, og sådan går det hele vejen ned igennem systemet. Så man kan sige, hvis man så kan have en rygesalon, det kan give de kongelige lidt privatliv og også skibsofficerer, så man ikke hele tiden er lige tæt på hinanden. I 1931, der var man på et kadettogt til Middelhavet, til Konstantinopel, det nuværende Istanbul, det er lige væk fra mig, Odessa, Piraeus, Genua, Algier og Bordeaux. Og her er man nede i Grækenland igennem Korinthkanalen, og der er ikke ret meget plads, kan man tydeligt se.
så sparer man det sejlads, når man kommer fra det vestlige Middelhav og skal op til Grækenland eller til Athen. Jeg ved ikke helt, hvem det her er. Det siger billedet desværre ikke noget om, men det er i hvert fald nogle horasorer, som er ombord der og siger goddag til Niels Juel. Og her er der række solsejl op, og der er en rigtig havebænk, kan man se, der til venstre. Og besætningen er i det hvide truppetøj. Og her sidder man og hygger sig på agterdækket op af den agterste kanon. Men skibet havde som sagt også torpedoer, og det kommer vi til at høre lidt mere om, når vi kommer ind til 29. august 43. Og der var to undervandstorpedorør, et i hver side. Og der havde man så et antal 45 cm torpedoer, som man kunne skyde ud. Og det var aldrig noget, der nogensinde steder blev særlig godt. Men de engelske slagskibe, Rodney og Nelson, som også er bygget i begyndelsen af 20'erne, de havde faktisk også undervandstorpedorør, men til 60 cm torpedoer. Og en 60 cm torpedo, det er den eneste gang, det er benyttet i den engelske flåde, ellers var torpedoer på det her tidspunkt 53 cm, undtagen i Danmark. Jeg vil sige næsten som det eneste land. Det er muligt, der har været nogle ganske små lande, som også har brugt de her 45 cm torpedoer, fordi det var overhovedet ikke dem, der var slag nok i. Siden 1. verdenskrig, så brugte alle, så godt som alle, 53 cm torpedoer. Men de kostede jo penge, og man havde en del 45 cm torpedoer på lager, så det ændrede sig aldrig i Danmark før op efter 2. verdenskrig. Men dem kunne man altså fyre af nede fra skibet, og man kunne ramme noget. Det skulle nok være en meget god dag under meget heldige omstændigheder. Men sådan går udviklingen jo. Her ser man så 15 cm granater. Artilleriet, når det er 15 cm, så er det af krudtladningen, som skubber granaten ud af kanonen, og granaten, de er som regel delt i to, fordi de er tunge. Alene sådan en granat, den vejer omkring 40 kilo, 45 kilo for nogle af dem. Og så vejer ladningen omkring 20 kilo. Og det er der præcis ingen. Det skal være meget stærke fiskere eller andre stærke unge mennesker, som kunne bære mere end det. Men hvis skibet samtidig bevæger sig, så kan de fleste nok forestille sig, at det vil være noget af en dans, ikke på roser, hvis man skulle slæbe mere end 45 kilo. Man siger jo normalt altid ombord et skib, der skal være en hånd til arbejdet og en hånd til skibet. Og sådan en granat der på 45 kilo, den er der ikke ret mange, der bærer med en hånd. Men her har man legnet noget ammunition op, som skal enten er det ved at skal ombord i skibet, eller også så kommer det fra skibet, hvis det skal på værft eller andet. Her ser I så nogle af svendene her, som har fattet sådan en granat. Nogle bærer den på skulderen, nogle bærer den under armen, men jeg kan sige, det er tungt arbejde. Jeg har selv prøvet at have fornøjelsen af at løfte på sådan en granat nede på Stevnsfortet, da fortet skulle afgive sine sidste tre skud dansk løsning i år 2000, og det er virkelig tungt, det der. Her ligger Niels Juel så under mastekranen i 1931, og det er jo et varetegn for Holmen og for København, som heldigvis stadigvæk fremtræder meget, meget fint og flot, og det er jo en kran fra 1742, så det er jo virkelig gamle ting her. Her kan vi så se, har det meste af besætningen så legnet op til et flot foto. Der har været ingen tvivl om, at det der det er taget af en proffotograf. Det er ualmindeligt skarpt, det der billede. Man kan bare zoome ind på det. Og det har krævet lidt at få folkene op at stå der. Hvis man lægger mærke til det, så kan man se, at midt i billedet og til begge sider, der kan man lige skimte skjoldet på de to forreste kanoner der stod ved siden af hinanden. Det er meget, meget sjældent, man ser sådan en opstilling ombord i et krigsskib. Fra 1932 og så frem til 35, der var skibet lagt op. I 1932, der blev der politisk indgået en forsvarsaftale, som var fuldstændig ødelæggende for det danske forsvar, både for flåden og for hæren. Flåden blev mere end halveret, og halvdelen af folkene blev afskediget, og der var simpelthen ikke penge til noget som helst. Det var virkelig ikke godt. Da det der senere blev Frederik 9. kronprinsen, da han skulle giftes,
med sin svenske prinsesse, så sendte man det gamle panserskib Peter Skram og tre torpedobåde til Stockholm, hvor, som det hed dengang, ikke brylluppet, men formælingen imellem de to kongelige. Og der blev Peter Skram sendt afsted, og den måtte kun sejle med maks 6 knop hele vejen til Stockholm, for der var simpelthen ikke penge til brændstof. Hvorimod torpedobådene godt måtte sejle lidt hurtigere, så mødtes de ude i skærgården, inden de sejlede ind til Stockholm. Og da de så skulle hjem igen, så foregik det på samme måde, at Peter Skram sejlede med 6 knop, og torpedobådene gik så hjem over med højere fart. Og det vidner lidt om, hvor få penge, der var til rådighed. Men det var jo ikke flådens valg, det var jo en politisk beslutning. Og sådan er det jo et demokrati, men det er jo ikke nødvendigvis os alle sammen, der synes, det er verdens bedste idé. Men det er jo betingelserne, og heldigvis for det. Men der har man så planlagt i de her 3 år, 4 år, hvor skibet ikke har været ude at sejle, der har man så planlagt en ombygning, en væsentlig ombygning af skibet, i det det kommer til at se helt anderledes ud, og man får et fuldstændigt moderne ildledelsessystem ombord. Men følgeviser systemer, så alle 10 kanoner får skuddata fra centrale regnmaskiner, og så kan man stille alle 10 kanoner ud ved at sætte nogle visere over ens på hver kanon. Viserne kommer og får deres elektriske informationer fra artillericentralen, og så er der en gas, der sidder ved kanonen, der skal sætte nogle andre viser over et, og det kan man gøre på alle 10 kanoner. Og så kan man afgive, kan man skyde med i hvert fald alle de kanoner, der kan bære på målet på én gang, hvor skuddet så går som et skud. Og det er virkelig effektivt. Så det, man fik der, det var faktisk godt. Og her kan man se, her løfter man den gamle trebindsmast væk fra skibet, og så skal der skæres noget stål ned derovre, og så vokser der et næsten nyt skib frem. Her har man fået kappet mere af. Og her tror jeg så er den nye centrale pælemast, som skal op og stå. Man kan se det meste af styrehuset, og overbygningen er væk her. Og så kommer den nye pælemast på plads, og det her det er dokken ude på årsværftet, som stadig findes. Her ligger så, har skibet så kommet ud af dokken, og det begynder at tage lidt mere form. Der ligger så en af statsbanerne, som det hed dengang, færger, fordi årsværftet udførte også arbejde på statsbanernes, altså andre statsskibe, og på fyrværvæsenets skibe, hvis de indimellem havde tid til det. Så det er ikke ualmindeligt at se civile skibe på orlogsværftet. Her er så det nye centrale ildledermast ved at blive løftet ombord på Nexium. Og det hele skal jo bare passe. Man håber, at de folk, der har målt op, har målt rigtigt, fordi når de kommer op der, så skal det bare passe. Det er 9. maj 1936. Og der er så kommet på plads, og det er også både maling, og det begynder at se fint og flot ud, og det begynder at ligne en kriger igen. Jeg var lige ved at sige en rigtig kriger. Ja og nej. Altså, det var jo et mærkeligt skib, Niels Uhl. En blanding mellem en let krydser og pansret, svært pansret i siden og et skoleskib, fordi det var det hovedsageligt blev brugt til. Og her kan man se den nye stregtegning af skibet her. Kanonerne står stadigvæk de samme steder, men det har fået det meget markante centrale mast op at stå, og luftværnet er blevet ændret, og den har fået nogle dobbelte. Det her så en tegning fra 1940 faktisk, men i 36 der fik den 2 dobbelte 20 mm og 8 enkelte 20 mm og nogle dobbelte maskingeværer som luftforsvar. Det var på det tidspunkt, hvor det ikke noget helt dårligt luftforsvar. Og her er der en model af skibet, hvor man kan se den sådan lidt opfra. Der kan man se den der meget mærkværdige opstilling af de to kanoner på fordækket ved siden af hinanden. Og bag de to kanoner, der kan man se det pansrede tårn, hvor chefen kunne stå inde i den ene del, og der kunne man styre skibet, og det var også derfra, man kunne måle pege på nogle ting. Men det var op fra det øverste mast, at man i ledelsen foregik, hvor der sad først artilleriofficer oppe, og så nede i bunden af skibet, der havde man regnmaskinen stående, og så løb der
elektriske kabler ud til de enkelte kanoner, så de ved, hvor de skulle pege hen. Og så skulle kanonbesætningerne bare sørge for at fodre kanonerne med granater og med ladninger. Der er den efter ombygningen, og den kommer til at se noget mere moderne ud, vil jeg mene, på det her, efter den der ombygning. Den har også lagt mærke til et meget store afstandsmåler. Det er en 6 meters afstandsmåler, som er oppe på toppen af styrehuset, og inden da havde den kun haft nogle 3 meters afstandsmåler, som man må sige var håbløst forældet på det her tidspunkt. Jo større basis, altså jo bredere en afstandsmåler er, jo mere præcist kan du måle afstanden ud til det mål, du skal skyde på. Og jo mere præcist du kan måle afstanden, jo større er sandsynligheden for, at du kan ramme. Der er så også kommet en projektørplads, hvor der er 3 projektører, som man jo skulle bruge ved natkamp. På det her tidspunkt var der ikke noget, der hed radar eller andet, så det var helt almindeligt i alle krigsskibe, både med små og større, der havde man meget store projektører, som man kunne se om natten. Nu er der tvivl om, i en natkamp, der er det ikke så tit, at sådan nogle projektører de holder så længe, fordi det er jo meget, meget nemt for fjenden at se. Og man kan forestille sig en granat, hvor splinterne fra en eksploderende granat flyver rundt, så skal der altså ikke mange splinter til, før så er sådan en projektør slukket. Her er et billede inden fra styrehuset, hvor der er forskellige ordregivere og visere, og det store rat der, som man styrer skibet fra. Skibet havde også gyrekompas, men der var også magnetiske kompas ombord. Og her er det så den første kommandohejsning efter den her meget omfattende ombygning i 9. juli 1936. Man kan tage højre i billedet, nogenlunde i midten, se sådan en rede til sådan en dobbelt 20 mm kanon, som skulle forsvare skibet mod fly. Og nu er den ude på, den skal nu på prøveturen efter ombygningen. Og der går det der ud af, og her vil jeg sige, har det jo faktisk et ret statligt skib, selvom det er meget anderledes end hvad der ellers sås i den størrelse her. Her ser man fordækket, og her kan man virkelig se, hvor kort den er i forskibet, men orderskasterne står der, de står ret der, og strunke ser de ud, som de præsenterer sig for nogen, som de sejler forbi. Her har vi så 2 dobbelte massemaskingeværer. Det er ikke 20 mm, det er 7 eller andet. Og man må nok sige, selv i 1937, der var godt nok mange mariner, der kørte med sådan nogle maskingeværer der til forsvar mod fly, men da 2. verdenskrig kom, så vidste de så hurtigt, at de var så godt som intet værd, og så de måske stive moralen af for skibets egen besætning. Chancen for, at man skulle kunne ramme et fly, end sige, skyde det ned med 2 maskingeværer i 1937 eller 1940, viste sig i virkeligheden at være fuldstændig forsvindende. Men det var ikke kun i Danmark, det var også i mange andre lande, man brugte det. Og der er så en fotograf her, der kravler helt op i toppen af masset, og der får man en lille fornemmelse af hvor højt man er op der. Jeg kan lige skimte til venstre for den ene ankerkæde, der ligger en gas der og slanger sig og nyder livet. Og så er det blevet nat, og så er der blus på projektøren, og det vil hjælpe skibet, men det vil altså også hjælpe fjenden. Så skal der ammunition ombord her, og så skal en stor del af besætningen tørnes til, fordi det er virkelig tungt arbejde. Forestil jer på de her 45 kilo tunge granater ombord på skibet, og så ned i bunden af skibet i magasinerne og på plads, hvor de skal ligge. Det er ikke nogen let chance. Der skal virkelig bruges mange folk, og de får helt sikkert også sved på panden. Ej, skaderen så ude at sejle, og den er en tur i Helsingborg i 1937. Nu var der som sagt ikke mange penge der i 30'erne, så det var sjældent, at man kunne samle en større i skader, men man samlede altid en sommer i skader. Og
Min farfar, men jeg kan huske, min far fortæller, at min farfar, der var i Søværnet, og han var 13 år i 1906. Han var kun hjemme hos familien i en eneste sommer, som min far kan huske, fra 1923 til min farfar døde i 1942. En sommer. Alle andre sommer, så var han ombord i skibene og sejlede hele sommeren, og sådan var tjenesten dengang. I dag, der hører man jo nogle gange, at vi skifter besætningerne på fregatterne hver tredje måned, og tyskerne har lige haft en fregat ude i Fjernøsten, og der skifter man også besætningerne. Men der var der altså en anden melodi i 30'erne der, og også før det, hvor man mange gange var afsted i flere år. For eksempel i 1937-39, der var den engelske krydser Exeter, som nogen kender måske fra Graf Spee-episoden. Den havde station ved Sydamerika, og der var besætningen ombord i 2,5 år. Så kom de hjem til England 14 dage, inden krigen startede. Og da krigen startede, så røg de bare afsted igen til Sydamerika. Så det var altså en anden måde, man drev forretning på dengang. Her har vi de to agterste kanoner, der er opstillet over hinanden. Det er så under et klart skib i 1937. Det er i hvert fald det, der står på billedet. Der er godt nok ikke nogen, der har hjelme på eller noget, så det har vel næppe været et fuldt klart skib, fordi der vil jeg tro, at de tog hjelme på. Det kan man i hvert fald se på andre billeder. Så kronprinsen, han er så ude at aflægge et besøg ombord i Niels Juel og op ved Skagen, men han er så ankommet i en Heinkel 82 jager, som er landet ved siden af skibet, og det er jo ret praktisk. Vi havde en del af sådan nogle søfly under 1. verdenskrig og i mellemkrigsårene. Og der er så en her, der er oppe og leger ævkat oppe på roen der, og ja, det var sådan, man gjorde dengang. Men i dag gik den jo nok ikke fra arbejdstilsynet. Der er en antenne der, der skal rettes lidt på. Men det var man jo vant til fra sejlskibens tid. Nu var der selvfølgelig ikke så mange sejlskib i flåden på det her tidspunkt, men det der med at kravle op og reparere noget, det skulle altså gøres. Hvad skulle man ellers gøre, hvis man var ude? Man kunne ikke sætte et stillads op. Så det var bare sådan, verden var på det tidspunkt. Og her kan man se, nede i bunden af billedet, kan man se de her, og man kan lige ane de to 20 mm kanoner, og også sådan en 6 mm afstandsmåler, som står i en lidt lettere opstilling, end den, man havde op foran. Og det er igen til, når man skal skyde. Så vil man normalt måle med flere afstandsmåler, hvis man kan fatte målet med dem, og så kan man tage regne et middeltal ud på de to afstandsmålere, og så på den måde opnå en større sandsynlighed for trækning i målet. Og her er man så ved at øve fuld kaliberskydning, det vil sige, at man skyder med fuld ladning og 15 cm granater. Det var ikke noget, man gjorde så tit, fordi både krudt og granater, det var dyre ting, og det sled på kanonerne, og der var ikke mange penge. Så det skete en gang imellem, men det var ikke hverdagskost. Og der kan man se, der giver den godt et hul drøn fra sig der, og selvom det er røgfrit krudt, så kommer der lidt røg. Og så har tre stolte orlogsgaster, Jørgen, Børge og Poul, togte i 1938. Jeg har prøvet at kigge lidt efter, hvor de var henne i 38. Det ser ikke ud, som om de har været på Middelhavet eller noget, men de er i hvert fald i det hvide tøj der. Så om det skyldes sommeren eller hvad. Men nogle gange så kan de der billede benævnelser også være forkert. Men de ser smart ud, de tre gutter her. Og igen sådan et billede, man sendte hjem til lillemor der, hvor han står og læner sig op af en af de forreste 15 cm kanoner. Og så er man ude på det blanke danske vand en sommer, og det ser jo herligt ud, det der. Der er så flere skibe ude i skaderen her i 1939. Der var det jo ved at trække lidt op til krig, det var der i hvert fald nogen, der mente. Man havde lavet i 1938, havde man jo lavet aftaler og hvor tyskerne først blev tildelt noget af Tjekkoslovakiet, nemlig det der hedder Sudetenland, efter nogle aftaler med englænderne og franskmændene.
Og det var nogle aftaler, man lavede, uden at tjekkerne selv var med til det. Det var en værre revestreg. Og senere, så i begyndelsen af 39, så endte det med, at tyskerne tog hele landet. Det kunne godt minde lidt om russernes opførsel i Ukraine i dag. Men der var sommereskadrene ude og sejle der, og der er ingen tvivl om, på det her tidspunkt har der været en del, der har følt, at der var nok en krig på vej. Her er et maleri eller et billede af, hvor man har prøvet at male en model af Niels Juel i sådan en camouflagefarve, for at prøve at få en fornemmelse af, hvordan sådan noget ville se ud. Da krigen kom i 1940, der var det der med camouflagefarver, det var meget brugt, og det kunne være alle mulige kulører og alle mulige fasoner. Det havde også været meget brugt i under 1. verdenskrig, og det gjorde man simpelthen for, man mente, at man kunne gøre det sværere for fjendens afstandsmålere og målfatte mod sådan et skib, der var malet. Og der inddrog man så i Tyskland og England og de andre store lande under de krige kunstnere, som havde forstand på maling, farver, skygger og alt sådan noget. Og så malede man skibene på de mest mærkværdige måder, fordi man håbede og regnede med, at det kunne gøre det sværere at både få øje på skibene og måske også at målfatte på dem med afstandsmålere. Og så er der et aspiranttogt her med kadetter og en aspirant, som står og er ved at lave en pejling ind til et eller andet land, ser det ud til. Og der er en af kadetaspiranterne her, der hygger sig med at sidde og flette et bælte, måske i sin fritid. Og så skal der altså også skrælske tokler. Der var omkring 350 mands besætning på Niels Juel, når alle var med. Og så skal der altså nogle kilo kartofler til hver dag, så det var bare at gå på der, sommeren 39. Men indimellem så var der også tid til hygge, og det er utroligt, at sådan et par gutter med en harmonika og en trompet, han har der, det kan få moralen op, hvis man har nogen, der er god på et instrument, og som kan give lidt hygge. Dengang var der jo ikke... Man havde jo ikke noget med, hvor man bare kunne høre musik ved at have en iPad i baglommen eller andet. Men hvis der var nogen, der havde et instrument, så tog det med, og det var en stor glæde og godt for moralen ombord i et hvilket som helst skib. Og så skulle tøjet jo også vaskes, og det foregik under yderst primitive forhold. Der var ikke nogen vaskemaskiner eller noget, men stod som regel og slog på tøjet i et blikfad, og så blev det nejet op, tror jeg det hed, forskellige steder i skibet, og så kunne det hænge der og tørre. Og så fik man også lov at skære ud indimellem. Det er jo en af de gode ting ved søværnet, en yderst civiliseret ting, som jeg selv husker tydeligt fra min værnepligt ombord i inspektionsskibet Fylla i 1976, det var, at når man gik rigtig søvagt, så når vagten kørte, hvis man var på det rigtige vagthold, så var der faktisk mulighed for mellem 11:30 og klokken 1 og gå på buffen og ligge og få sådan en halv time på øjet. Men her i 1939, der ligger man så på fordæk i stedet for at få et blund på øjet. Og det friskede jo helt besætningen, at man kunne få et lille hvil midt på dagen. Det minder lidt om dagens powernap, og det er bestemt en god ting. Meget civiliseret. Og her skal man så have skiftet køjerne, og de skulle også indimellem vaskes, og man lå i uldtæpper, havde man til at tage over sig. Og det var ikke noget, der blev skiftet hver dag. Jeg husker, min far, han fortalte, at i 1949-50, hvor han var orlogsgast, der var de inde i 12 måneder, og efter 9 måneder, så fik man skiftet det ene uldtæppe, at man havde ikke nogen laner eller andet, så man havde ligget i undertøjet der i de her græsuldstæpper i 9 måneder, og så har man fået skiftet det ene, så det var nok noget, man lige skulle vende sig til, og nok ikke, der er noget, der ville være specielt godt for folk i dag, men her kan man se, der er køjerne også ved at blive luftet, og måske bliver de også vasket. Så skulle dækket, det skulle jo også se ordentligt ud, der var jo trædæk der, og det skurede man så
med sådan nogle sten der og noget sand, og så kom det til at se rigtig flot ud. Og det var også en god måde at holde besætningen, eller i hvert fald en god del af besætningen, beskæftiget på, fordi det var daglig arbejde næsten at lave den her ting. Og hvis du har 350 mand, så skal de jo også holdes beskæftiget. Og de kan jo ikke alle sammen stå og skovle kul, eller sørge for, at brænderne nede i kedlerne kører, som vi skal. Så det var der mange arbejdstimer i det der, men det så godt ud, når det var lavet. Og der sidder Søren med et par basser der og får så en lille blunder. Og det er jo også en god ting. Så godt derudaf. 16 knop, fuld kraft. Sommeren 1939. Og taget ret forfra her med det store Mærs. Og det pansrede kommandotårn i midten. Og så i 39, der gennemfører skibet også kaliberskydninger. Og her ser man, det er sådan en fægtningsskydning, hvor der så er lagt nogle mål ud. Måske trukket en kutter eller andet langt derfra. Og så giver man ild med alt, hvad man har. Det hele skibet skal spille. Og hvis man kigger op på Mærset op i toppen der, så kan man se, at det er drejet rundt. Det er derfra måludpegningen foregår. Og så nede i bunden af skibet, der regner man så ud, hvilken elevation og vinkel kanonerne skal stå i for at ramme det mål, som måske også bevæger sig med 15, 20, 25, 30 knop måske. Så der skal altså regnes lidt for at kunne ramme sådan et mål ude på måske 12-15 km afstand. Men det kunne man. Der får den også, giver den også et ordentligt lag der. Granater og ladninger kommer op fra nogle ammunitionselevatorer nede for bunden af skibet, og de kommer op lidt fra, hvor kanonerne er. Man kan se det her, jeg tror, det her er på fordækket. Og der kan man se en ammunitionselevator, hvor der er både en granat og et par ladninger, og så en kanon over i baggrunden. Og så skulle det bæres derfra og hen til kanonen. Og der er en, der har en ladning af meget, cirka 20 kilo, og det er en ordentlig basse. Og der er så også en yndet øvelse, hvor man skal anlægge gasmasker under kanonbetjeningen. Og det er helt sikkert ikke den store fest. Og så en 20 mm kanon, en massen dansk konstruktion, og her har de hjelme på. Og der står endda en med en lille afstandsmåler, så han kan råbe afstanden til skytten, så han kan bruge sigtet rigtigt. Og har så igen to af de her massemaskingeværer, 7 mm, som man kan sige, har nok ikke har været meget bevendt. Men 20 mm, de kunne godt bruges på det her tidspunkt.